den her video skal vi lave One House Only Challenge. Og det tror jeg bliver ret svært. Inden vi dog lige starter på den her Fortnite-video, så har jeg altså lige udgivet et helt nyt Fortnite-map. Og det kommer altså ud for få dage siden. Det er altså Fast Food Box PvP. Og i modsætning til normal Box PvP, så har man i den her Box PvP Abilities. Det vil altså sige, at man kan være heldig at kunne flyve, eller man kan gøre sig usynlig, eller alt muligt andet mega fedt. Så kom ind og spil det med den kode, som der står lige her på skærmen. Man kan join det, eller man kan bare søge på Fast Food Box PvP ind i Fortnite. Skynd jer altså lige at join, og lad os så komme i gang med den her Fortnite-video. Vi skal lave One House Only Challenge. Og lige nu så er vi altså på vej ind i et game. Eller vi er inde i et game, og vi skal til at lande. Det er det, jeg mener. Vi skal simpelthen til at lande. Så ved I hvad? Jeg vælger simpelthen det hus, der ligger helt heroppe. Fordi det er langt væk fra busruten, og det er et kæmpe hus. Så lad os prøve at lande der. Og vi spiller selvfølgelig som Peter Griffin, fordi at det er Peter Griffin. Han er nice. Lige inden vi hoppede ind i gamet, så har jeg altså også lige siddet og varmet op inde i mit helt nye Boxfight PvP map. Og hvis I ikke har spillet det, så, altså, så kan I join det med den kode, som der er lige nede i beskrivelsen. Men det er egentlig bare Fast Food Box PvP. Så ja, det er helt nyt. Det er altså lige udkommet, og I hørte også om det i starten af den her video, men vi lander godt nok dårligt i det her hus, så vi skal lige løbe lidt. Men det er altså et ret godt sted at lande. Det er også det her sted, hvor jeg mener min landing, når det er, at jeg ligesom bare spiller normalt. Så ja, vi skal loote hele det her hus, og jeg kan se, at der er en anden, der lander der. Det er ikke så godt. Det er et rigtig godt sted, i og med, at der ligesom er det her heroppe, som I kan se, hvis jeg lige hakker den her, så skal man få en, ofte så kan man få en chest her i hvert fald, ikke altid selvfølgelig, men så er der altså også alt det her, som er rimelig nice. Vi skal lige op og have det kill der. Så hvad jeg kan høre, så er der altså en lige heroppe. Eller hvad? Er der ikke det? Kan jeg se nogen? Jeg ved ikke, hvor de er henne. Det var da lidt mærkeligt. Der er der simpelthen en. Bum, væk med dig. Vent, jeg skød den forkerte. Vent, hvem skød jeg? Nej, jeg skød en Anonymous der. Okay. Jamen, hej. Bum. Hvordan rammer den ikke? Okay, hvordan rammer min no-scope ikke? Det var simpelthen en gode, det der. Men to kills allerede. Men det eneste, vi sådan set må loote, det er alt, hvad der kommer ind for det her hus af. Og altså, jeg ved ikke helt, hvor svær den her challenge er, men det er åbenbart en meget populær challenge. Vi skal ikke have den der Enforcer Rifle. Det kommer simpelthen ikke til at ske. Men vi skal have noget, vi skal have noget shield af en eller anden art. Der var noget shield der. Lækkert, der er også din chest mere derovre. Men vi looter egentlig bare det her hus, og så prøver vi at løbe videre ud i kamp. Og der er simpelthen også lige sådan en chest her. Jeg tror, vi tager bare den der med, bare som shield. Eller skal vi bare tage den? Skulle vi bare tage den? Ja, ved I hvad? Jeg tager den bare. Jeg er ligeglad. Sådan der. Vi tager den. Vi skal bare lige have fuld shield, så tager vi minen med. Nej, zonen er her allerede. Okay, jamen det er simpelthen det eneste loot, vi lige når. Så nu er det simpelthen bare afsted. Og vi er inde i zonen. Super duper. Så skal vi altså have fundet nogen nu. Der er sådan set noget loot inden det her, men jeg må altså ikke tage det, fordi vi laver One House Challenge. Så ja, vi skal bare videre. Der er en, der løber her. Vent lidt. Han har ikke set mig, har han det? Bum. Bum, bum, bum. Okay, ham her, han kan finde ud af at bygge. Sæt ud til. Lad os prøve at se. Bum. Der, der. Op her. Hov, så. Åh nej. Hejsa. Nej. Okay. Han er i hvert fald god til at bygge, sæt ud til. Men jeg synes, nu lige gør sådan her. Der. Der. Nej. Nej. Okay. Lad os lige prøve at se, om vi ikke lige kan komme op her. Og så op der. Der. Hejsa. Den så han godt lige. Okay. Jeg fik high grounden. Sådan der. Nej. Okay, han hoppede simpelthen ned, ser det ud til. Gør han ikke det? Her. Nej, helt ned. Jo, han hopper helt ned. Det tror jeg. Jeg tror, han hopper helt ned. Alright, det skal han have lov til. Jeg tror ikke, jeg ved ikke, om han prøver at hakke det ned, eller hvad han gør. Men zonen kommer altså også nu. Interessant. Lad os prøve at hoppe ned her. Der. Og der. Jeg ved ikke, om han stadigvæk er derinde, eller hvad han laver. Er han løbet, eller hvad er han? Aner det ikke. Jeg aner simpelthen ikke, hvad han laver lige nu. Sådan. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Men jeg var i hvert fald bødfejl med ham, og nu er han bare væk. Ser det ud til. Han er der. Okay. Nej, hvordan er det ikke? Oh my god, okay. Han tager simpelthen den der. Vi smadrer den lige hurtigt, hvis vi kan få lov til det. Vi løber ind i zonen, Ja, han har altså også en bil og alt muligt, så vi kan lige så godt løbe ind i zonen. Det er bare ikke så mange mats nu lige pludselig. Det er til gengæld ikke så godt. Og ham der, han er jo sådan set på vej. Burde vi tage... vi kan tage toget her, Eller hvad, jeg ved ikke, om vi når toget. Det har jeg faktisk ingen idé om. Men ham der, han kommer vel nok i en bil, tænker jeg. Nej, det er lidt risky det her. Whatever, jeg hopper op på toget, og så gør vi lige sådan her. Bum, haps, så tager vi lige den. Og jeg tænker også lige, at vi lige popper et midkit her. Jeg tror dog ikke rigtigt, vi når det med zonen. Jeg tror faktisk bare, vi skal af her. Men spørgsmålet er bare, hvor ham der, han kørte rundt i bil henne.
Ham finder vi nok ikke lige forløbe. Vi skal faktisk allerede nu til at løbe mod den næste zone. Altså, jeg ved ikke helt. Det var lidt ærgerligt, vi ikke kunne få det kill på ham der. Det der snipe, der jeg lige havde. Jeg havde en rimelig god chance for at få ham. Men det var lidt ærgerligt, at snipeskuddet det ikke ramte. Men nu skal vi altså lige have farme nogle mats igen også, hvis vi skal videre til den næste fight snart. Okay. 17 tilbage simpelthen. Det er da sådan set meget godt. Men igen, zonen er sådan lidt... Oh, hvad skete der lige derovre? Der er et eller andet der. Nå, det må være noget loot eller en eller anden af en slags. Men der er også en chest der. Jeg må simpelthen ikke tage andet loot, så det er jo ikke så godt. vi skal bare ind i den zone her. Der ligger et medkit her. Jeg må ikke tage det. Jeg må kun tage loot fra det ene hus, vi har taget. Så det her healing her, det er altså også det eneste, jeg har. Der sidder en spiller derovre. Bum. Nej. Desværre ikke. Ej, vent. Jeg skal skyde højere op. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver her. Sådan der. Hvordan rammer den ikke? Okay, vent. Nu har vi den her spiller. Han er ret nem her. Sæt ud til. Der. Nej, okay. Ved I hvad? Mine snipes, de rammer slet ikke her. Der. Ja tak, endelig. Og der var også en anden spiller, var der ikke det? Jo, heroppe sidder der også nogle andre. Bum. Nej. Det var ikke et hit. Jeg må sådan set ikke tage det loot derude, selvom der ligger alt muligt mats og så videre. Men skal vi gå efter den her fight her? Hvad laver de derovre? Jeg ved ikke. De har altså også en coin sæt ud til. Okay, ja. Hvad? Så bliver jeg snipet af en eller anden... Hvad? For lang afstand. Ej, det er simpelthen løgn. Det var det nemmeste kill, det der. Og så er der en, der står der og sniper mig. Hvor er det uheldigt. Nå, jamen, vi hopper ind i næste game. Hvis vi kun må tage en bygning, så kunne det jo også være lidt smart, altså, I ved, at tage en med en coin. Lad os lige prøve det. Det er lidt til vores fordel, at der er så store huse i den her sæson, eller ja, det her chapter af Fortnite, men sådan er det. Det her, det er altså et stort hus. Okay, vi skal i hvert fald i gang med at loot her. Jeg kan indtil videre kun se de bots der. Jeg ved ikke helt, om der er andre spillere. Okay, vi skal nakke de her bots her, så lad os lige på nakket ham der. Ja, og så har vi en derovre også. Jamen, det er simpelthen bossen. Kan jeg lige få nakket dig? Hejsa. Hej, boss. Så dig væk med dig. Sådan der. Og endnu en bot her. Væk med dig. Okay, vi skal i hvert fald have nakket bossen her. Vi har lidt det problem, at vi er løbet tør for skud. Vi har kun de her 10 nu. Så kan jeg lige gøre noget her? Du er simpelthen dernede. Okay, hvis jeg nu lige... Bum. Hvad er det, han laver? Jeg aner ikke, hvad han laver. Der er skud herinde. Ja, tak. Kommer der andre, eller hvad? Jeg er snot forvirret lige nu. Okay, men jeg bliver nødt til lige at have nogle skud. Vi har 20 skud nu. Ja. Botten er nakket. Ja, tak for det. Og det er en enforcer af, at vi simpelthen har fået. Og hold nu op, mand. Jeg skal lige hurtigt have taget nogle minis. Og... der er en her. Okay. Fair nok. Ham skal vi lige have nakket. Det var ikke en spiller. Okay, never mind. Det var åbenbart en bot, der var her. Jamen, jeg troede faktisk, der var en spiller, men vi er helt mutter selv ene. Og det vil altså også sige, at vi nu får Walden, så det er jo super lækkert. Der var der lige et big shield. Vi upgrader lige vores våben. Og nu er vi rimelig godt stacked. Vi har 6 minis, 3 medkits, og de har sindssyge våben. Altså, det her, det kan ikke gå galt. Men allerede 26 tilbage, det er godt nok gået hurtigt. Og så er der jo selvfølgelig den her, men den må jeg altså ikke tage. Jeg har spottet en spiller. Jeg har simpelthen spottet en. Han sidder lige her om bag den sten lige deroppe. Ser det ud til? Der er også nogle skyder og sådan lidt. Lad os lige prøve at løbe lidt tættere på, uden at de opdager mig. De kommer i en bil nu, ser det ud til. Okay. Bum. Vi skyder lige hurtigt her. Ja. Jeg skal bare lige få den til at springe i luften. Det kunne være rigtig nice. Sådan der måske. Ja, det ser ud til. Okay, nice. Og hvad laver han så? Hvor blev han af? Han er der. Ser det ud til? Nej, hvad? Okay. Hvordan er... Okay, jamen vi skal altså have det kill der på en eller anden måde, så vi må tættere på. Okay, personen har bygget nu, ser det ud til. Jeg ved ikke, om personen har tænkt sig at pikke her. Men... vent. Personen tager det der stash, der er der. Okay, jamen det er fair nok. Lad os lige prøve at se, kan vi lige nakke dig? Sådan der. Bum. Nice. Okay, jeg må så ikke lige tage lootet selvfølgelig. Men vi fik killet. Vi fik også brugt et par mats, så jeg tænker lige, vi farmer op igen. Jeg må simpelthen ikke tage lootet, så ja, det var nice nok. Der løber også en der, ser det ud til. Der. Hej med dig, Marker. Og kan vi nakke ham? Ja, han er også død. Jeg må ikke tage lootet. Var der flere spillere ved ham? Eller hvad flygtede han lige fra? Jeg har ingen idé, om han var i fight eller noget som helst. Men vi fik ham. Der ligger ellers meget lækkert loot. Jeg kunne godt bruge alle de skud og alt sådan noget der. Det er irriterende. Også en, der skyder heroppe fra, ser det ud til. Ja, der er i hvert fald noget fight herover. Jeg ved ikke helt, skal vi join den? Altså, jeg må ikke tage nogen skud, og vi har kun de skud, vi har. Så jeg ved det ikke helt. Vi gør det. Der. Nej, hvordan er det ikke et hit? How? Der. Ja tak, headshot snipe. Lækkert. Og så var der en med dernede. Vent lige lidt. En for... Hvad for noget? Var der en heroppe? Nu er jeg snot forvirret. Sådan der. Okay, jeg vil gerne have de kills der derovre. Men jeg gider ikke, hvis der er nogen, der skyder til mig, eller på mig fra venstre side, eller et eller andet. Jeg fatter ikke noget. Okay, der sidder i hvert fald en der. Så meget kan jeg se. Det var et virkelig dårligt skud. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Bum. Nej, han rykkede sig der.
Okay, står han stadigvæk deroppe? Højst sandsynligt ikke. Okay, nå, vi reloader lige den her. Jeg ved ikke helt, altså vi skal jo gå efter dem. Det kunne være nice, ikke? Ligesom at få killet. Men var der nogen, der skød efter mig for venstre? Lad os lige tjekke. Jeg ved ikke, om der sidder en inde i den her busk, eller hvad det er for noget. Men nej, okay. Så fatter jeg det ikke. Der var en, der skød på mig. Det kan også være, jeg bare hørte syner, jeg ved det virkelig ikke. Oh my god, der er sindssygt mange, der er døde herovre. Wow, der ligger loot og alt muligt hele vejen op der. Gå tilbage. Ved I hvad? Vi joiner den her fight her. Jeg er ligeglad. Jeg skal have nogle kills. Det kan ikke være rigtigt, det her. Vi har kun 3. Okay, det der loot må jeg ikke samle op, men der er en coin inden den bygning der, og han sidder der. Okay, men der er så også fight lige heroppe. Så er det bare lige, hvor de er henne. Er det i den her busk måske? Altså, de prøver for en sikker skyld at bygge. Hej. Nej, okay. Så er der en der. Næh. Hvor i alverden gemmer de sig så? Der sidder i hvert fald en der. Bum. Jeg prøver bare lige at være lidt irriterende her. Bum. Sådan der. Okay. Jeg prøver lige at bare lige at force dem til at fight lidt, men det ser ud til, at der er en, der rykker sig tæt på mig nu. Er der ikke det? Er der en, der kommer herover? Måske. De fighter med nogle andre. Men den person i den boks der, han chiller bare. Altså, han kører sit eget liv lige nu, ser det ud til. En lige her. Bum. Snipe. Der er en der. Bum. Nej, hvordan er det ikke? Okay. Ja, okay. Minis først, og så burde den der coin-markeren virke. Burde den ikke det? Sådan der. Kom nu. Coinen, healer den længere op? Ej, den healer kun til 50. Jeg troede faktisk, den healede længere op. Nå, jamen, så har vi jo ikke behøvet at bruge vores minis. Nå, okay, vi fik i hvert fald en mere. Og så er der altså en af de her. Lad os lige prøve at se, om vi kan gøre noget her. Personen løber der med en sniper. Bum, ramt. Og ja, jeg gad godt blive at have haft headshot-snipe der. Vi må heller ikke tage det loot, der ligger dernede, så det er jo træls. Burde vi bare push? Jeg tror bare, vi pusher. Gør vi ikke det? Bum. Nej. Hej, marker. Piker han? Ja, tak. Nice. Okay, så har vi killet. Lækkert nok. Der ligger altså en coin. Jeg tænker, må jeg godt tage coin? Nej, det tæller vel også som loot, gør det ikke det? Ved I hvad? Vi tager ikke noget. Vi tager ingenting. Og nu skal jeg nakke den person, som der har taget mit... Oh my god. Okay, selvfølgelig. Lad os lige udvide lidt her. Der. Ja. Sådan der. Skynder mig lige at poppe den her, fordi det er faktisk den vigtigste af dem alle. Oh my god. Okay, han bliver ved her. Han bliver simpelthen ved. Jeg har heldigvis medkits til det, og han pusher tættere på nu. Men han ved ikke lige, vi har 150 HP nu til gengæld. Det tror jeg nemlig ikke, han gør. Han ved bare, at han fik et rigtig godt snipe på mig, ikke? Så alt er reloadet. Ikke den der. Han er lige ved mig nu. Okay. Vi bliver nødt til at prøve her. Der. Og... hejsa. Der. Åbner ham op. Det kan man åbne op. Okay. Der. Kom så, åbne op. Ah, selvfølgelig. Selvfølgelig. Der kommer simpelthen en anden en. Hvad gør vi her? Vi åbner lige op her. Den der skal vi selvfølgelig lige have. Okay. Kom, edit ud. Edit ud, marker. Oh my god. Okay. Jamen ja, gider du lige at lade være, marker? Gider du lige at lade være? Sådan der. Der. Tager den her. Okay. Jeg spiller lidt risky. Det er ikke så godt. Den der skal reloades. Der. Og han har simpelthen bare den der. Jeg har ikke mere at bygge med. Jeg har simpelthen ikke mere at bygge med. Så bliver vi nødt til at få det her kæde. Nej. Ikke mere at bygge med. Oh my god. Okay. Kom, marker. Oh my god. Der. Simpelthen. Okay. Nej. Det er ikke godt, det her. Edit. Der. Ja, tak. Oh my god. Han er irriterende, ham her. Altså, jeg skynder mig lige at poppe den her. Det er mig mod... Oh my god. Jamen, jeg har ikke mere at bygge med. Jeg bliver nødt til at have ham. Nej, han døde der. Jeg bliver nødt til bare at have massene. Det bliver vi simpelthen nødt til. Sådan der. Ja, tak. Og så afsted her. Åh, popper lidt medkit. Det her, det bliver rigtig hardcore. Det bliver virkelig hardcore. Ja. Den er træls, den her. Sådan der, afsted med os. Asti afsted med os. Den skader lidt, den her, vil jeg bare lige sige. Den skader rigtig meget. Oh my god, det her, det kommer ikke til at overleve, tror jeg. Jeg har heller ikke flere medkits. Jeg blev nødt til, altså jeg tog kun hans, hvad det hedder, builds og så videre. Fordi det bliver simpelthen nødt til at have efter en fight. Du kan ikke overleve med kun, mats man selv skaffer. Jeg overlever ikke det her. Jamen, der får ham der. Nej. Det tror jeg ikke, jeg gør. Hvad gør jeg her? Den her overlever jeg ikke. Jeg overlever den ikke. Nej. Det gør jeg ikke. Jeg skal have et eller andet healing fra ham der måske. Det må jeg heller ikke. Jamen, det bliver jeg nødt til. Hvor blev han af? Han er ikke der mere. Nej, jeg er færdig.
Nå, jamen vi kom på en tredje plads. Der er ikke mere at gøre. Der er simpelthen ikke mere at gøre. Var det træls, altså? Øv! Nå, jamen vi må prøve igen. Nå, men det jeg gør nu, det er, at vi tager det store blå hus her, hvor der altså også er en coin. Men ja, det er lidt dårligere loot end de andre steder. Det var altså også en træls zone der i sidste game. Altså, jeg kunne umuligt nå det der jo. Okay, vi har allerede simpelthen bossen, der lige er her. Det skal vi lige huske. Okay, lad os lige få noget loot. Oh, vi har en her. Wow, okay. Fair nok. Der, væk med. Nej, han var tæt på at dø, så var der en anden, der også skød efter mig. Ej, han havde 11 HP. Jeg tænker bare, vi lander heroppe igen. Det var faktisk et rimelig godt sted. Der er to andre, der lander sammen med mig. Tre andre. Okay. En her, og bum, død. Ja, tak. Okay, der er en lige her. Han bygger sig op af, ser det ud til. Gør han ikke det? Eller hvad? Han healer, ser det ud til. Okay. Jamen, oh, han var der. Okay, fair nok, fair nok. Han er god, ham her. Han er simpelthen god. Ja, okay. Bare i orden, bare i orden. Det kan jeg ikke overleve. Det kan jeg simpelthen ikke overleve. Bum. Ind her igen. Bum. Væk, væk, væk. Der. Og. Der. Ja, det kan jeg ikke overleve, det der. Jeg kan ikke. Han har også en blå pump. Damn. Fatter heller ikke lige, hvordan han havde så mange builds. Og han bliver ved med bare at bygge. Altså, han har masser af builds, ham der. Den her gang prøver vi at lande hernede på slottet. Det eneste problem med det her sted og den her location, det er sådan set, at der er et stort hus, og så er der den her herover, hvor der er en lille form for boss med noget ret godt loot. Og det må vi altså ikke tage, medmindre at vi ikke vil loot det store hus, fordi det er to forskellige bygninger. Men jeg tænker, vi tager det store hus. Og det har indtil videre været ret godt. Der er en lige der, væk med dig. Og så er der altså også en, der skyder herover, ser det ud til. Jeg ved ikke, jeg tænker, vi behøver ikke loot derovre. Vi skal bare lige have nakket ham der, ikke? Så det prøver vi lige hurtigt at se, om vi kan få lov til. Der, bum, død. Nice. Og nu nakker jeg bare lige ham der. Vi skal nok lade være med at tage lootet. Det loot, vi må tage, det er nemlig kun herinde. Det er jo også lidt irriterende, når der kun ligger grå ting herinde, ikke? Ja. Det eneste, vi har fundet, det er den der lille AA, og det er også godt. Men vores shotgun, den kan vi godt nok ikke gøre meget med. Til gengæld ligger der lige en grøn pump heroppe på taget af bygningen, så det er jo nice nok. Men ingen sniper til gengæld, så vi må overleve uden. Og der er nogen heroppe, ser det ud til. Okay, skal vi fight med dem? Der er simpelthen en spiller der, ser det ud til. Jeg skulle ikke have skudt de skud der, fordi nu løber du ud af piker. Eller hvad? Okay, jeg reloader lige. Jeg ved godt, han kommer der. Hejsa. Og så løber vi op her. Sådan der. Nice. Grøn pump. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre her. Hvor i alverden blev du af, makker? Der. Okay. Fair nok. Kan vi løbe ned her? Wow. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der er tænkt sammen her. Men han vil simpelthen bare gerne boxfight. Hvilket er lidt irriterende. Fordi at, ja, min shotgun er ikke så god igen. Hej så, makker. Hej. Nej. Mand, og blå pump igen. Jeg har ikke så godt loot der. Jeg kan ikke følge med. Vi prøver at lande her igen. Okay, der var en spiller her, som vi lige har nakket, som prøvede at nakke bossen, eller et eller andet, jeg ved ikke lige, hvad der foregik. Vi nakker lige bossen, og bossen er død. Ja, tak. Og bum, du må også gerne lige dø, sådan der, bum. Lækkert, okay, nice. Problemet er så nu, at nu kommer zonen, eller hvad? Nej, har vi ikke den zone? Jo, vi har zonen. Okay, ned og upgrade. Det eneste problem med den her AR, som jeg synes er lidt irriterende, det er, at den har det her scope. Altså, come on. Hvorfor vil den smide sådan ind på en AR? Men sådan er det. Og nu er zonen her. Jamen, og vi skal ikke tage den der, fordi den går den modsatte vej. Gør den ikke det? Eller nu tager vi den bare alligevel. Jeg ved ikke, om den her går den rigtige vej. Jeg tror måske... Hold da op, man er her længe. Okay, ja, det... Wow, oh my god. Til gengæld er der en bil herover, som vi lige kan tage. Jeg tænker også, vi laver reglerne en lille smule om, og vi må altså gerne tage healing og mats for folk. Altså, hvis vi dræber nogen, så må vi gerne tage healing og mats, fordi at ellers så kan jeg ikke overleve. Jeg bliver nødt til at have min healing jo. Jeg tænker, at vi starter med lige at poppe det her medkit her. Og for at få flere medkits, skal vi have nogle kills. Men den her gang er jeg klog, så jeg vælger altså at løbe ind i zonen, selvom jeg måske gerne vil have nogle kills eller et eller andet. Jeg leder ikke efter kills for ind i den zone der. Okay, nu er vi inde i zonen, og jeg kan se, at der er nogle skud den her vej. Der var der en. Okay. Oh, der er en lige her. Hej. Der. Og der. Okay. Jamen, jeg må gerne tage healing. Og ingen våben eller noget. Mats må jeg gerne tage. Lad os lige se, om der var noget mere healing eller noget. Please, et medkit eller noget. Det ser ikke sådan ud. Wow. Nej. Ej, come on. Oh, der er en, der sniper efter mig. Vent lige lidt. Vent lige lidt. Hvor er du henne? Du sidder simpelthen deroppe. Okay. Ja, yeah, så let kan det gøres. Der er 10 tilbage. Vi skal lige op og se, hvad der var for noget loot deroppe. Der er så også ham der, der kommer der. Kan jeg lige være nederen her? Bum, han har taget sniperen frem, sat ud til. Okay. Jamen, har han bare tænkt sig at stå der, eller hvad? Nej, okay, det var dårligt snipe. Har han tænkt sig bare at stå der? Kom, makker. Kom.
Ej, okay. Ved I hvad? Nu har vi ham. Sidste skud, ikke? Og så er den der. Er vi klar? Ej, come on. Det kan ikke være rigtigt, det der. Okay, han er ikke engang god, jo. Hvad laver jeg? Hvorfor kan jeg ikke bare lige få ham her? Står han derinde nu, eller hvad? Han fik mig. Det var også bare et spørgsmål om tid. Det er også bare dumt af mig. Jeg bliver ved med at prøve, når jeg ikke kan ramme ham. Men ja, ingen er også for gode. Det var bare rigtig dårligt spillet af mig. Jeg vil slet ikke snakke om det. Der er ikke nogen, der skal kommentere noget nede i kommentarfeltet. Det var dårligt spillet af mig. Jeg ved det godt. Jeg skulle slet ikke have gjort det sådan, som jeg gjorde. Okay, så der er nogen, der prøver at nakke bossen nu. Helt hernede. Mærkeligt. Lad os lige prøve at se, om vi ikke lige kan nakke personen først, måske. Bossen løber der. Og spilleren er dernede. Har spilleren set os? Det ved jeg ikke, om spilleren har. Det tror jeg altså ikke på. Lad os lige prøve at se. Og der. Bum. Bum. Nice. Godt indtil videre. Jeg ved ikke, om der er flere her. Wow. Hej med dig, Marker. Hej med dig. Du må gerne lige forsvinde, tak. Sådan der. Nice. Er det en blå? Det er en grøn pump her. Den må jeg gerne lige tage. Og bossen kommer der. Men jeg tror... Hvor er spilleren henne? Hvor i alverden blev spilleren nu af? Bag mig. Eller hvad? Hå? Nej, det er altså bots, det der. Jeg er snot forvirret. Hvor er den rigtige spiller henne? Han døde vel ikke, vel? Ej, det gjorde du ikke, Marker. Det gjorde du ikke. Jeg tror ikke på, at han døde ham der. Det tror jeg ikke på. Bum. Hvordan var det ikke et headshot? Det fatter jeg ikke. Og der kommer flere der. Og bots. Okay. Jamen, jeg ved ikke, hvor den rigtige spiller er. Hvordan blev han nu af? Men botten er næsten død. Så man ikke vil lige kunne nakke den. Der. Oh my god. Come on, mand. Et skud tilbage den her. Lige lukke den her, så er botten død lige om lidt. Er vi klar? Der. Død. Er vi klar? Kom nu. Ja, tak. Der. Et skud med ham her. Ja, tak. Og så er der altså også lige nogle flere her. Jeg tror lige, vi gør noget her. Hej. Kan du lige lade mig være her? Der. Hej. Ja, jeg har fattet dig. Sådan der. Okay, godt nok. Nå, vi fik coinen. Det var sådan set meget godt. Og så har vi lige et medkit. Jeg popper altså bare lige et medkit, fordi... Ej, jeg fatter altså ikke lige, hvor ham spilleren han blev af. Han er her. Okay. Okay. Jamen, jeg har ikke med at bygge med. Jeg har jo ikke med at bygge med. Hvor? Hvad laver han? Hvad? Hæ? Jeg ved ikke, hvad ham her han laver. Hej med dig, Marker. Okay. Okay, men jeg har ikke med at bygge med, jo. Der. Kom nu. Ja, tak. Oh my god. Okay. Jeg kan godt lige at kunne fejle ham her. Men jeg har ikke noget at bygge med. Så... Ja, det er også bare træls, ikke? Han ventede simpelthen på, at jeg nakkede bossen, for at han så kunne tage den. Fair nok. Vi prøver at gå med den taktik, som vi gjorde aller første. Det er altså at lande heroppe. Der er en, der landet her i hvert fald. Lad os prøve at se. Boom. Og kan vi lige få ham? Hej, Marker. Sådan der. Væk med dig. Jeg tror også lige, vi tager det der Vigsil der her. Hvad i alverden sker der her? Okay. Der er en anden. Hvorfor bugger jeg sådan? Hvad foregår der her? Okay. Der er i hvert fald en heroppe. Og han er død. Nice. Okay, super. Det gode ved det her landingssted er altså også, at man kan købe sådan en her. Men, hæ? Køb jeg ikke lige en grappler? Hallo? Sådan der. Jo tak. Okay, ja, den kan man simpelthen købe. Og så tænker jeg, i stedet for... Ej, ved hvad, vi tager medkits med. Det er det, vi gør. Det her, det tager vi med. Gør vi ikke det? Sniper? Ja. Jo. Selvom jeg gerne ville have haft dem der med også egentlig. Og zonen, ja, der skal vi rigtig langt igen. Lidt irriterende, at vi kun har den her AR, men så må vi bare være bedre til at ramme sniper. For eksempel, så er der en lige her foran os. Og... Har han set os? Han har ikke set os, tror jeg. Okay. Jamen, er han i fight, eller hvad? Der sker der i hvert fald nogle skud og sådan lidt. Jeg ved ikke lige, om han har set os. Vi kan lige tage op på high ground her. Tvivler på, at personen har set os. Det er også træls. Jeg kan lige ramme den der. Og... Ja, okay. Kan vi ramme igen? Nej, okay. Jamen, jeg ved ikke lige. Altså, jeg rammer ikke rigtig med sniper, så måske skulle jeg have haft min healing med i stedet for. Lad os lige prøve at gøre noget her. Sådan der. Der. Og er han på vej væk, eller hvad laver han? Huh? Ej, hvorfor kan jeg ikke crouch den der? Det var det, jeg siger. Okay, ved hvad? Det her er altså ikke en særlig god spiller. Så må ikke, vi lige kan få personen her. Boom. Jeg rammer ingenting. Okay, come on. Ej, det er pinligt det her. Hej, Marker. Har du set mig? Okay, ja, jeg rammer simpelthen ingenting. Jeg må tage mats, og jeg må tage skud og healing. Men det er altså også en god sniper, der lige ligger der. Den dør der er lige blevet åbnet. Så ja, der er simpelthen en der. Okay, nice. Lad os prøve at se. Vi kan jo sådan set ikke rigtig gøre så meget på afstand. Lad os prøve at se. Er han løbet herop, eller hvad? Jeg ved ikke, om han er her. Er han her? Okay, han er der. Okay, ja. Der. Nice. Okay. Mats og skud. Jeg skulle have haft det big shield der nu. Det skulle jeg virkelig. Men der er minis.
Jeg kan godt lige tage en mini, jo. Der var lige en, så den kan vi godt lige tage. Man kan godt lige bruge et lækker big shield lige nu, men der er to, der fight herover. Okay, lad os joine. Sæt dem der. Bum. Nej, ikke ramt på den snipe. Nej, det er lidt for højt sat ud til, at jeg skyder. Kan jeg skyde lidt lavere, måske? Ja. Kan jeg lige få et clear shot her? Og han døde simpelthen der. Men der var en dernede, ikke? Det vil godt blive enige om. Ja, ja. Der er en lige hernede. Tag han ud til lootet. Dernede. Bag stenen, måske? Kan jeg komme ned på en eller anden måde? Der. Sådan der. Okay, lad os lige prøve at join den her fight her. Jeg aner ikke lige, hvor den der person er henne. Men der er ikke blevet lootet. Og hvor er personen væk? Ja, se, nu er jeg jo meget, meget, meget forvirret. Fordi den her person har lige skudt en anden person. Og nu er den anden person væk. Jamen, så løber jeg altså ned og tager matchene, fordi jeg... Næh, vent, det kan jeg ikke engang bruge. Men jeg kan tage guldet her. Jeg ved godt, jeg ikke må tage nogen våben eller noget som helst. Lå, der ligger også et big shield. Det vil jeg faktisk gerne have. Det tager vi altså også lige. Det er healing. Jeg aner ikke, hvor personen blev af. Det er altså mega mærkeligt. Det kan også være, at de nakkede hinanden samtidig. I don't know. Okay, der er nogen, der skyder herovre. Det er altid bedst at gå ind i de fights, hvor der er nogen, der skyder i forvejen. Fordi så ved man, at de er rimelig opmærksom på hinanden og ikke andre. Okay, så der er bygget her. Men der er altså ikke nogen, der har skudt lige siden vi hørte dem første gang. Så må ikke, at den ene af dem er død i hvert fald. Der ligger i hvert fald loot her. Og ligger altså også en god AR her. Men jeg ved ikke, hvor elverden blev spilleren af. De kan ikke have nakket hinanden igen. Altså, det her det kan ikke ske to gange. Jeg kan ikke finde den anden spiller nu. Oh, der er en her. Vi skal lige tilbage her. Vi skal lige tilbage her. Så, hej med dig, Marker. Oh my god, okay, nice. Og igen, vi må gerne tage healing, vi må gerne tage skud og match, men vi har ikke rigtig brug for det. Jeg tror, jeg tager tre bigs nu, fordi at, altså, det mister man mere. Der er i hvert fald oftere, hvor man mister shield i en fight, end man lige mister alt sit normale healing. Er der en, der har prøvet at lave Skype? Der er en, der laver Skybase! Der er no way, at den er inde i zonen. Altså, der er ikke noget heroppe jo, og zonen er jo lige der. Ej, der var en, der døde der. Der er seriøst en, der har prøvet at lave Skybase, ser det ud til. LOL! Okay, fair nok. Der har godt nok været kæmpe fight hernede ved søen af. Og vi har en rigtig træls zone, som vi skal ind til. Ser også en spiller løbe hernede. Han hopper ned i noget fight. Jeg er sådan lidt ligeglad med den fight der, fordi jeg vil faktisk bare gerne ind i zone. Det var det, jeg døde på sidst. Og han har godt nok lige nakket ham, så det kunne godt være. Men det bygger jo sådan set også. Ej, ved I hvad? Vi løber ind i zone, så kan vi altid holde den derinde. Han bygger heroppe nu. Okay, han bygger godt nok lidt mærkeligt, men det er fair nok, vi smutter ind i zonen. Hold da op, der ligger meget loot herover. Jeg ved ikke, kan vi tage nogle af skuddene bare, måske? Det er den eneste, jeg lige må tage. Sådan der. Ja, jeg må bare ikke bytte våben ud. Det er det eneste, jeg ikke må. Der løber en hernede. Ej, det har været kongen. Lige at få den der. Nå, men jeg ved i hvert fald, hvor begge spillere er nu. Så hvis vi kommer op på den her high ground her, så har vi gode chancer for lige at overleve den, tænker jeg. Begge spillere skulle gerne være derovre af et sted, nemlig så... Ja, der døde personen, så... Okay, så det er mig mod ham der. Yes, got it. Og jeg skal den vej. Selvfølgelig skal jeg den vej, altså. Okay, jeg har zonen her i hvert fald, så... Det er bare mig mod ham der. Ja, got it. Altså, jeg ved ikke lige, hvor mange... hvor mange sniper bullets du har, men... Ej, jeg må ikke personen have reloadet. Altså, jeg har zonen her, ikke det? Ellers så har den der person også zonen. Nå, det er i hvert fald en ved en. Og den der person kan godt finde ud af at bygge. Og jeg kunne også se, at personen kunne triple edit og sådan lidt forskelligt, så... Ja, jeg ved ikke helt. Er han hurtigt til at få sniperen frem og sådan noget der? Jeg tror altså, jeg taber til den her person. Jeg tror, jeg taber til den. Lad os prøve at se. Lad os prøve at se. Og hvad gør han der? Oh, nej. Ja, okay. Han er sneaky. Det havde også været godt. Ja, så piker han der, ikke? Sådan der. Lad os prøve at se. Okay. Kom. Peek igen. Jeg har ikke tænkt mig at peek på den der sniper, fordi jeg tror, at den her person er en ret god sniper. Jeg ved ikke lige, hvad personen der har tænkt sig. Nu bygger hun op på high ground, eller hvad? Ja, det ser sådan ud. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan gøre det. Boom. Nej. Oh my god, den her, den taber jeg. Der. Ja, okay, wow. Sindssygt gode spiller. 16 kills ser det også ud til. I hvert fald, venner, jeg tror ikke, vi kan klare den her challenge, fordi vi kommer op imod sådan en der, og det er altså virkelig uheldigt, at vi lige kommer imod sådan en der person. Vi kom på anden pladsen, vi har haft nogle gode games, men vi kunne ikke klare challengen. I må altså gerne selv prøve challengen derude og se, om I kan klare den, men jeg kunne altså ikke i den her omgang. I hvert fald, så tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Jeg ved godt, den har været en lille smule lang, men hvis I kunne lide den, så smid altså gerne et kæmpe stort fedt like på den, og skynd jer ned og subscribe, hvis I er nye, og så husk også lige at hoppe ind og spille det helt nye Fast Food Box PvP map, som lige udkommet, så vil I støtte mig sindssygt meget. Det vil virkelig være nice, hvis I har lyst til det. Tak for at se med, og vi ses i næste video. Hej!